cut right there. Everybody's fine? So this is Tunø Harbour, one of the smallest harbors in Denmark. How many wants beer? Put up your hands. If you keep on falling in the canal, you come into a big lake. This is called Brabrand Sø, Brabrand Lake. Ind i vinduet, og så kigger jeg ud på græsplænen. Nej, nu er jeg sejlet på grund. jeg fandt i søvn, jeg er sejlet på grund. Nej! Velbekomme. Ja, Jeg går på